Wilbur! Oh, Wilbur! Yes, Chief? Wilbur, make yourself invisible. Oh, I almost forgot. Ja, der var en gang, hvor det kun var himmelens engle, der kunne kontrollere menneskenes liv ved hjælp af en mobiltelefon. Kadang mau sholat, saya kan kadang-kadang SMS, udah sholat belum gitu. Iya, hanya mau ya pas lunch gitu kan saya bilang gitu, udah makan belum gitu. Vi lader op sammen. Jeg kontrollerer, at laderen er sat til. Den kontrollerer, at jeg kommer op til tiden. Men er i øvrigt sat på lydløs. SMS-lyde og opringninger kan give onde drømme. Næsten lige så slemme som dem, man får, når man har sendt en sms til en, der absolut ikke skulle have haft den. Det sker stadig, at jeg glemmer den på vej ud af døren. Men det er sjældnere nu. Chief, this is Wilbur. Mission accomplished. I'll be right up. Right. Ja, operationen er gennemført, og rejser man rundt blandt de nu næsten 3 milliarder mobilabonnenter spredt ud over hele kloden, for at undersøge, om vi så er kommet nærmere det himmelske paradis, så kan man jo starte med at spørge til kærligheden. Jamen, jeg får typisk mine opgaver af piger, der ringer, fordi de tror, deres samlever gør et eller andet, som de ikke må. Og den mistanke har de jo fået på grund af mobiltelefonen. Næsten altid. Jeg har haft en sag, hvor en dame ringer til mig, og hendes mand har 2 mobiltelefoner, og de ligger altid frit fremme. Han sms'er hele tiden, og ligger altid frit fremme, men der er ikke nogen sms'er på telefonen som sådan. Og er det så ren omsorg og kærlighed til vennerne, når en ung har brug for at sende flere hundrede sms'er i døgnet? Eller er det i virkeligheden en konstant kamp for at få kontrol med de andres bevægelser, mens man selv er i bevægelse? Altså, jeg tror, jeg er en af dem, der er meget styr. Men det er, fordi jeg godt kan lide at styre på tingene. Jeg er meget organiseret og sådan nogle ting, når det gælder, hvad jeg skal ind på en aften og sådan noget, ikke? Selvfølgelig, når de spørger, om jeg vil med i byen og sådan noget, så skal jeg bare lige høre, hvad de vil, og sådan, hvor mange der skal med, og hvem, og hvordan der vil ledes, ikke? Og så tager jeg stilling til det der. Hvor mange beskeder er der blevet sendt på den telefon, siden du fik den? Altså, på 3 måneder, der er der blevet sendt 24.958. Og hvad sker der nu, hvis alle begynder at kontrollere hinanden? Får alle så bare noget på alle? Eller er der nogen, der får meget mere kontrol end andre? Og hvad med regeringer og myndigheders kontrolovervågning? You got everything? Everything, including you. Well, let's go then. Er vi kommet nærmere paradis? Fik vi alle vores ønsker opfyldt? Er alt under kontrol? Smitter vores glæde over at få kontrol med knapperne af på den måde, vi er sammen på? Og får vores nye mulighed for at bevæge os fuldstændig frit rundt, os til at ødelægge andres frihed, når vi ringer dem op, fordi vi pludselig får lyst? Eller sagt på en anden måde, kan man kontrollere noget som helst, når alle vil kontrollere alle?